Siger du stadig, at har problemer eller med skade, eller hvordan? Ja, jeg har stadig lidt med baglåret. Okay. På vej fremad. Var det det, der holdt dig ude også inden landskampspausen? Ja, det var det. Ja. Ja. Okay. Hvor meget kan du træne med? Ja, lidt bande i passagen og så videre. Men ja, så jeg kan godt løbe, sådan, men jeg er ikke helt 100% endnu. Så du er ikke i spil til på søndag? Det tror jeg ikke. Det er da irriterende. Ja. Hvordan er det med den, altså, at blive bremset af den? Du har været i en virkelig god udvikling her på et langt stykke tid, vil jeg sige. Ja, det er selvfølgelig ærgerligt, men heldigvis er det ikke en så slem skade. Så jeg regner med at kunne være 100% fra næste uge af. Ja, så misser jeg en kamp. Det er, hvad det er, men kommer forhåbentlig stærkere tilbage. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvordan var det for dig at sidde ude i den der kamp mod Nordsjælland? Det var jo noget af et drama. Ja, det var nervepirrende at sidde og kunne følge med i alle resultater. Jeg sad inde på Nordsjælland stadion, og ja, jeg kunne nemlig ikke være i mig selv, men det lykkedes heldigvis til sidst, og vi endte i top 6, som var vores mål. Hvordan sad du helt konkret og fulgte med? Var det bare telefonen og kigge på banen? Ja, altså jeg sad med min kammerat, han sad med Midtjylland-kampen, og så sad vi og så kampen på stadion, og så scorer Midtjylland, og på samme tid tror jeg, at Nordsjælland scorer, og Nordsjælland-fansene er glade, og så bliver den så annulleret, og så rejser jeg mig så op som den eneste på lægterne og jubler, og får lidt mærkeligt blikke, men det er, hvad det er. Men jo, det var dejligt, at det lykkedes til sidst. Ja. Altså, at sidde ude i sådan en kamp, altså som spiller, det man arbejder for, det er at være nede på banen. Altså, hvad er det for en følelse inde i kroppen at sidde derude? Det er nederen følelse, fordi at man sidder der, og man føler sig magtesløs, fordi man ikke kan gøre noget. Man vil bare gerne være inde på banen og hjælpe holdkammeraterne med at skabe et godt resultat. Og så kan det være, at du ender med at må gøre det igen mod Viborg nu her. Altså, vil det ikke også komme til at være en ærgerlig følelse, eller er der lidt mere ro på der for dig, tror du? Ja, det er selvfølgelig stadig en ærgerlig følelse, men der er selvfølgelig lidt mere ro. Fordi det ikke er selvfølgelig en vigtig kamp, men det er ikke sådan en betydningsfuld kamp, om man kommer i top 6 eller nedrykningsspillet. Men jo, det er selvfølgelig ærgerligt at sidde ud. Men som det også blev sagt tidligere, så har du spillet rigtig godt det seneste års tid for Brøndby, været inde i en god udvikling. Kan du selv sætte lidt ord på din udvikling i Brøndby? Ja, altså jeg har flyttet mig meget i forhold til da jeg kom. Jeg har taget nogle store skridt, og det har jeg kunne vise på banen, og det har været dejligt at kunne spille kontinuerligt og spille fast og sætte flere gode kampe i streg. Hvad for en rolle føler du selv, du har på holdet lige nu? Sådan. Jamen, altså, jeg vil selv mene, at jeg skal være en af dem, en af lederne. Jeg er en af de ældste i forsvarskæden. Og som midterforsvar er det også altid vigtigt, at man tager ansvar. Man har selvfølgelig også det større overblik over baner. Det er selvfølgelig det, jeg prøver på. Det er vel også noget, der kommer lidt altså naturligt, at der er en, der ligesom skal træde frem efter Maxø, som jo var kaptajn og så videre, er væk nu, eller hvordan? Ja, lige præcis. Det gør det helt klart. Efter Maxø smutte, så er der selvfølgelig nogen, der skal tage over. Jeg prøver selvfølgelig at gøre mit for at kunne udfylde den rolle, han har efterladt. Ja. Hvordan ser du i forhold til fremtiden? Altså, der er jo nogle fans, som sådan tænker, okay, det kunne være ham der Chamber, han har gjort det så godt, at han kunne blive solgt på et eller andet tidspunkt. Er det noget, du selv går og tænker over, hvad fremtiden skal bringe? Nej, ikke lige nu. Så jeg har stadig 2 år tilbage med kontrakt. Nu handler det bare om at spille og få den bedst mulige placering i top 6. Men har du drømme? Ja, selvfølgelig har jeg drømme. Selvfølgelig har jeg drømme om at komme til udlandet en dag. Men det er ikke noget, jeg sådan stresser med eller tænker over for meget i hverdagen. Det er det ikke. Synes du, den stil, som er blevet indført i Brøndby her efter trænerskiftet, passer bedre til dig som forsvarsspiller? Ja, altså, vi er blevet mere spillende, og på den måde så passer det bedre til mig i forhold til at kunne få det frem i mit spil på bolden, som jeg er god til. Så ja, jeg synes, det passer meget bedre til mig.
Og nu er der jo sådan lidt, I er jo mange om budet nede i bagkæden. Føler du dig lige komfortabel at spille i højre side og venstre side? Altså da du kom til Brøndby, spiller du mest i venstre, og her i denne sæson har du spillet mest til højre? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Som sagt, jeg har spillet det hele min karriere i venstre side, og nu spiller jeg i højre side, og det har det helt fint med, og jeg synes, jeg løser det nærmest lige godt på i begge sider. We'll be right back.